Findes der egentlig en formel for god kundeservice? Ja og nej. For selvfølgelig er alle kunderne forskellige og kræver derfor forskellige tilgange. Men der findes alligevel en guide, som vi kan følge. Og svaret det er kaffe. Kaffe, tænker du måske. Ja, altså ikke kaffe, men K-A-F-F-E. Lad os prøve at gennemgå guiden trin for trin. K det står for kontakt kunden med en personlig og neutral velkomst. Tag altså venligt, men neutralt imod de kunder, der kommer ind ad døren, så de føler sig godt tilpas i det sekund, de besøger os. Du skal hilse på kunderne, fordi de kunder, der bliver hilst på, de bliver længere i butikken og køber mere. Og når vi hilser på dem, så falder svindet over sig. At hilse neutralt på kunderne betyder, at vi ikke stiller dem nogen spørgsmål, når de kommer ind. Bare hils. Hvis du stiller dem et spørgsmål, så får du alt for tit et "jeg kigger bare". For de hører nemlig slet ikke, hvad det er, vi spørger dem om lige når de kommer. A det står for afdæk kundens behov ved at stille spørgsmål. Stil gode spørgsmål og lyt til svarene, så du kan matche kundens ønsker og behov med vores sortiment. F det står for fremvis mindst 3 produkter og noget, der passer til. Husk, at kunderne altid kan bruge noget af det, vi har i vores sortiment. Enten som gave til sig selv nu, eller for at dække et behov, de får inden for den nærmeste fremtid. Din opgave er at matche sortimentet med kundens ønsker og behov. Det andet F i kaffe, det står for foreslå beslutningen, få kunden til at tage produktet med hjem for at prøve det, eller foreslå andre produkter eller kombinationer, hvis kunden er usikker. Lyt efter, hvilken usikkerhed kunden udtrykker ved beslutningen eller produktet. Har kunden for eksempel nogle behov, som hun ikke udtrykker, eller som ikke tilfredsstilles med det produkt, du har fundet? Find ud af det ved at stille gode spørgsmål. Er kunden i tvivl om produktet, så kan det måske løses ved at kombinere med noget af det, de har derhjemme, eller måske et af vores andre produkter. Løsningen er tit en mere samlet pakke. Men man kan kun komme frem til dette trin, hvis man undersøger kundens behov ved at stille spørgsmål. E det står for end samtalen med et venligt farvel, der inviterer kunden tilbage. Noget af det, mennesker husker bedst ved en samtale, er ofte, hvordan den sluttede. En god måde at bygge tilfredshed og loyalitet på, er altså med en god afslutning. Du kan for eksempel sige, jeg er sikker på, at du bliver glad for dit nye køb, men hvis du nogensinde oplever problemer, eller har brug for noget kombineret med, så må du endelig komme tilbage. Disse 5 trin kræver selvfølgelig øvelse, men får du dem først ind på ryggraden, er det en stærk måde at håndtere kunderne på, fordi den på den måde viser anerkendelse og forståelse for dem, og det er god kundeservice.